Hej alle sammen, Simon her. Jeg er her med en kort video, der bare lige skal vise, hvad 75.000 coins kan få dig på FIFA World Cup. Vi kan bare starte med den første. Wow, 3. Ja, okay. God start, faktisk. Semedo. Batra. Så er det bare... Oj, okay, Harreide, mand. Hvad ved du? Super. Og guldpakke, mand. Easy. Men ja, jeg skal bare se, hvilke spillere jeg kan få til klubben. Og så er det bare et eksperiment. VM starter også snart, jo. Nummer 2. Udalle. Ej, Sterling. Sanchez. Ja, okay. En pakke. Og Sterling kan komme ind der. Okay, så åbner vi nummer 3. Vi håber, vi kan få et eller andet super. En walkout skal det her. Renato Augusto. Det er også fint nok. Det er fint nok. Det er fint nok. Alcacer, Eduardo. Ja. Vi skal have en 86. Vi har fået to 85'ere nu. Vi skal have en 86. Det er vigtigt. Det er meget vigtigt. Meget vigtigt. Og jeg har faktisk kun brugt coins, som jeg har tjent inden på World Cup mode. Næsten. Jeg har slet ikke åbnet nogen pakker. Oh wow. Oh wow. Godt, jeg ikke kun åbnede en enkelt pakke og fik det der, så havde jeg ikke haft en god tro til pakken. I det meste var det nye spillere. Men ja, jeg tror jeg startede på 40k cirka. Men jeg har ikke brugt penge på packs før nu, og jeg bruger bare alle pengene. Hvorfor ikke? VM starter snart, why not? Ja tak. Ah, klik. Walkout. Ja tak. Herrera, Borja, Semenov, Wallace. Send alle til klubben. Ja tak. En løs boppakke. Og klik. Kan være to af. En pakke mere. Why not? Oh, to. Sande, Mane. Wow. Hvor? Fing min søn? Oh, den. Det var faktisk. God damn. Det var faktisk godt. Det var da ikke helt dårligt. Mané. Ja, det er faktisk sjovt. Der er lige kommet en helt ny squad building challenge. Prøv at se. World Cup Lancer. Du kan lave Mané. Wow, du får 2.500 coins for det. Og du får Mané. Ej, jeg lige pakket ham. Det er der ikke grund til. Så... Vi har nogle flere packs. Jeg tror, jeg har fire mere. Vi har kun åbnet 6 af dem. Vi skal have nogle flere. Walkouts, please. Okay. Det kunne godt. Hulk. Oi. God damn. God damn!
Hvorfor er jeg ikke hype? Jeg er ikke engang hype over for at få en 88. Jeg er sindssygt klog. Tror det er fordi han ikke var europæisk. Han skal være fra Europa, det er vigtigt. Jeg er kun europæisk hold. Men hvis han spiller godt i VM, så er det fint. Så går det. Så får han upgrade. Oh my god. Dræb mig. Wow, Sissoko. Oh my god. To mere. Og så har vi åbnet for 75.000. To mere. Oh my god. Dræb mig. Og Gunnar så en syg engelsk pakke til at lære med dig. Og den sidste. Slut lige den sidste i det mindste med en boardspiller. Please vær en tyk pakke. Vær lige en boardspiller. Legend måske. Yes. Oh my god, vi slutter på 3. Vi pakker Salah. Jesus Christ, en pakke, mand. Wow, Salah Guiliano. Easy Salah, mand. 288 rated fik jeg på det her, mand. Nemt. Let for nemt, faktisk. Wow, det var faktisk meget godt, mand. Jesus Christ. Hvis bare Coutinho eller Salah får en god VM, så er vi sorted. Lad os lige se, hvem vi fik af gode spillere. Fuck Luke Shaw. Coutinho, Salah, Benatia, Renato Augusto, Mané, Hjulmandsson, jeg havde Costa for mig. Giuliano, det var lidt det. Ja. Så vi fik alligevel for 10 pakker, 10 7,5 pakker, fik vi Giuliano, Son Heung-min, Mané, Augusto, Benatia, Salah, Coutinho, mand. Slap af en par, nogle pakker. Okay, der kommer en video mere ud, hvor jeg åbner alle de 7,5k pakker, jeg fik gratis. Hvor vi ser, om vi får bedre spillere. Det tror jeg ikke. Men ja, det var den her video. Det var bare lige for at vise, hvad det kunne give. Vi ses. Hej.